Goddag igen, og velkommen til vores ugentlige rundtur her i regionen. Vi er igen på besøg på Statens Museum for Kunst, som jo har den forrygende, fine udstilling Barok ud af mørket, som vi har været overdækket før. Men ikke nok med det, de åbner i dag også en ny udstilling, fordi de har det der smukke lokale, som skiller den fine gamle bygning, og så for det nye museum, der ligger bagved over mod parken, med sådan en glasgang, der hedder Skulpturgaden. Og den kræver jo nogle værker, der ligesom kan fylde det ud. Der er det perfekte lys og alting. Men hvad skal det være? Der er de inviteret en grønlandsk kunstner indenfor. Og hvad det helt nok går ud på, om vi skal over og se sådan noget klassisk trommedans og noget pelsarbejde, det ved jeg så om ikke. Så jeg synes, vi går ind og lad os se, hvad de har at byde på derovre. Så er der igen en ny udstilling herovre, ja. Statens Museum for Kunst. Og det kan man sige er måske en, hvad skal vi sige, næsten diametral modsætning til barokudstillingen med de store, fine, gamle værker. Hvad er det så for en udstilling, I har nu? Hvad går det ud på? Ja, altså, ja, det er jo i den grad en modsætning. Altså, vi har jo valgt at pege på en kunstner, som primært er en performancekunstner, men som også arbejder med installation og maleri og poesi, altså en meget tvær æstetisk kunstner, som kommer fra, som bor i København, men som oprindeligt kommer fra Grønland, uddannet på Tokarkteateret i Holstebro og siden på Grafisk Skole, den senere kunstskole i Grønland, hvor hun også var leder. Så det er en udstilling med en samtidskunstner, som har lavet nye værker til en udstilling. Okay. Og velkommen til den her udstilling, der hedder Jesse Klemann. Tiden løber, løber tiden. Og Jesse løber allerede. På det her museum laver en udstilling, som handler om performance og installationskunst, som er, som virkelig har været Jesses hovedpraksis igennem rigtig, rigtig mange år. Og hvordan i det hele taget kører man det af i det her store regi. Men det er jo noget, vi prøver at arbejde mere og mere med på museet, fordi performancekunsten bliver en stadig vigtigere del af den samtidskunstneriske scene, og det kan have noget med mange ting at gøre. Blandt andet tror jeg bæredygtighed, fordi man måske producerer mindre af de der stationære værker og flere flygtige værker. Der kan være rigtig mange grunde til det, men i hvert fald så er det noget, vi prøver at battle med på forskellige måder, og også i den her udstilling. På udstillingen, nu siger jeg det lige med det samme, der kommer til at foregå nogle live performances i løbet af udstillingsperioden, og det kan I se på programmet. Og samtidig så er der video performance, som er den anden side af det. Og så er der installationerne, som er sådan nogle rummelige værker, og der er desuden faktisk et papirværk, som nærmest er performativt bred i den her udstilling. Så vi griber det lidt på forskellige måder. Nu er vi straks gået herned, fordi noget af det, der faktisk er bærende i den her udstilling, det er jo de store nye produktioner, som har været undervejs i løbet af det seneste år. Og kan man sige, titelværkerne på den her udstilling, det er jo den her videoperformance, der hedder Løber. Og da vi mødtes første gang, Jesse, og du snakkede om slædelse, så tror jeg næsten, vi skal tage den fra dig, fordi du havde ligesom en vision af de der slæder. Ja, altså, jeg kommer jo fra Nordgrønland, født op i Upernavik, og så er flyttet lidt rundt forskellige steder, så sidste gang, jeg var oppe i min fødeby Upernavik i 2017, for at skrive noget, og så sådan lige føle efter, om det virkelig bare er noget, nogle minder, jeg har, eller om det, fordi de kan jo være virkelig sådan deceptive, eller de kan også være sådan nogle idéer. Så jeg var deroppe, og så var jeg, det er jo en lille by, og Upernavik ligger sådan rundt omkring med nogle små øer, og isen er jo ligesom forsvundet deroppe, og jeg så de der hundeslæder, sådan nogle gange bare sådan hulter til bulter, ikke? Ligesom. Og nogle er bare sådan nærmest stablet over på hinanden som en anden slags bilkirkegård. Og jeg spurgte min bror, hvorfor er det sådan, det er så? Jeg var sådan, det var ikke engang et spørgsmål. Jeg var sådan, hvad sker der for det med hundeslæderne? Jamen, vi kan jo ikke køre på dem. Skal vi smide dem ud, eller? Når skulle vi lave et tårn af dem, sagde jeg. Og jeg var meget sådan, nej, selvfølgelig skal vi ikke det. Jeg vil
prøver på at lade være med at lave noget antropologisk noget. Sådan, fordi jeg er jo stadigvæk kunstneragtig, ikke? Sådan performativ og videreformidler nogle ting, som er en slags følelse eller en tilstand. Så jeg tænkte bare, åh, jeg kunne ikke få det ud af mit hoved med de der hundeslæder. Så tænkte jeg, skulpturen, det er jo bare sådan en lang gade. Så vi laver en kæmpe hundeslæde med hjul på og det hele. Uden hunde, selvfølgelig. Det værk, vi har installeret her, og SOC, er fra 2012, og det er jo et værk, vi var så heldige at kunne købe til museet for et par år siden i forbindelse med det der projekt, der Dansk Kunst Nu, hvor vi skaffede en masse penge fra Carlsbergfondet til at være samtidskunst med under coronaen, hvor det hele i øvrigt var lukket ned. Og i første omgang så havde vi værket installeret oppe på P5 i den nye bygning i sådan en lidt smal køje. Nu kommer det altså herned og får lov at stå og fylde hele den her festsal. Og det synes jeg faktisk er med til at understrege nogle af de indbyggede pointer, der er i det her værk. Fordi ligesom med så mange andre af Jesses værker, så er det jo ikke sådan, det er ikke en enkelt one-liner. Men det er sådan et poetisk spil, som ligesom udfolder sig. Altså det er jo også et poetisk udseende værk i sig selv. Men den måde materialiteter arbejder sammen på og får lov at udfolde sig på. Vi har det her spæk, og SOC hedder værket, det betyder spæk, salespæk, som er i de her lukkede glaskolber, som er specielt fremstillet til værket, og som er sådan, nærmest sådan en slags tårer, eller en slags lamper, eller hvad det nu er, som hænger i de her snore, og snorene igen, sådan lidt en materiale, som går igen i mange af dine værker. Og så hænger de i den her konstruktion, som er en randrafter, og som er jo meget basalt. Konstruktion, som måske ligner lidt det, som man bruger til at tørre fisk på. Og den er sådan lidt i den menneskelige skala. Og for mig altså, har det i hvert fald været lidt en åbenbaring at installere den i det her rum, som jo er, at man siger, sådan det, et meget klassisk og klassicistisk rum. Fordi det, der egentlig ligger med spæk i forhold til blandt andet kolonihistorien og den grønlandske historie, det er, at spæk var jo en kolonivare. Altså det var jo noget af det. Det var en af grundene til, at Grønland blev koloniseret, fordi spæk var den der primære vare, man faktisk kunne handle med. Og spæk blev brugt til at oplyse storbyerne i hele Europa, og også København på det her tidspunkt, hvor det her museum blev bygget faktisk. Så der er sådan noget sjovt i den her klassicistiske arkitektur med søjlerne og vælvingen og den der store historiske tradition. Og så den den byggeskik og det der en-til-en skalaforhold til kroppen, der ligger i det grønlandske byggeri, den grønlandske struktur, som spiller sammen med det her værk, lige præcis når det er installeret i den her sal. Så ud over den poesi, der står sådan og ringer i værket med spækken, som jo også er altså et begærsobjekt, men også måske nogle gange sådan et frastødende ting, fordi det dekomponerer over en tid og kommer til at lugte, og alle mulige ting. Al den der dobbelthed, der ligger og spiller i det værk, hænger lige så fint der og spiller her, hvor det står i. Altså det er jo næsten som toner på et fysisk stativ eller sådan noget, eller man kan opleve det på rigtig mange måder, synes jeg. Så det er et værk, jeg altså personligt er jo meget glad for, at vi har det i museets samling. Og det er jo også, kan man sige, en af grundene til, altså når vi laver udstillinger, forsøger vi jo altid også, kan man sige, at udbygge i forhold til samlingen og forstå, hvem vi er, også tilbage i tiden med samlingen. Så. Ja, altså, jeg startede med spæk i 2005 til en performance til Kulturnatten. Og jeg havde bare haft sådan et ønske om at bruge alt det der efterladenskaber, når vi har spist grønlandsk mad hjemme hos os. Og så min mand har altid sagt, nej, I må ikke smide det ud, nej, I må ikke smide det, det smager så godt. Og jeg var bare sådan, nej, det mener du ikke. Ja, så fortsætter udstillingen heroppe. Jeg ville så gerne lave sådan et værk med alle de forskellige udtryk og ansigter, vi alle sammen møder, uden at tænke på, at, som jeg måske lige tidligere sagde ganske kort,
at vi også alle vegne, altså grønlænder også alle vegne, og så er de jo sådan set også meget blandet efterhånden. Altså vi har jo folk, der kommer fra Japan og bosætter sig i Grønland og laver grønlandske familier, amerikanere, folk fra Spanien og folk fra Italien, russere og tjekkoslaver, ja, tidligere tjekkoslaver, altså, hvad hedder det jo? Men altså, jeg mener, de er jo meget, meget, meget blandet. Og så synes jeg faktisk om, ja, Malaysia og fra Thailand, og jamen altså, hele verden bor i Grønland, kan man sige. Og jeg vil så gerne vise, at vi er så forskellige, og vi bærer sådan en historie med os, som er meget facetteret. Det er ikke kun en slags udtryk, vi har. Og så lad den gå ind og ud af hinanden som hinandens masker, fordi vi ligesom bærer hinanden som en slags rest-DNA af det, vi er, men så er vi også så mangfoldige. Og så, hun er designer, hende kender jeg godt, hende har jeg kendt, ligesom hun var lille, hun er på samme alder som min søn, og nu er det hendes søn, Tobias, det er Louise, og så Tobias, og så lige efter ham, Tobias, så kommer, han er den yngste i deres familie, kommer deres far, Nicky, og som jo også ser helt anderledes ud, og som kommer fra en Sisimiut-slægt. Så mange af dem bor i Nuuk, men de kommer både fra Sydgrønland og fra Nordgrønland, og de skulle bo den. Og det er Nicky, han arbejder i råstofdepartementet, så han er en af dem, der skal tage nogle tunge beslutninger. Og så er det Niels Kleemann, det er min lillebror. Tidligere musiker, fisker og fanger, arbejder inden for IT i telepost. Han opsætter det der modemmer og tjekker, om internetforbindelsen fungerer, som den skal. Han har også flere børn. Og det er Gullu Kleist, en ung ballerina. Også kommer fra sådan en meget blandet sydgrønlandsk familie. Hendes mor er Aka Hansen, og hendes far er Malik Kleist, som er musiker og arbejder med filmværkstedet. Hun er kun 15 år. Og så er det den ældste, min veninde Manuak Bertelsen. Hun er healer. Hun har lavet meget stor skandale for nogle år siden, da hun healede hjemmestyrebygningen. Og der var nogle embedsmænd, der blev fyret af den grund. Så der er sådan, altså, hun har en meget, meget stærk historie, og hun taler med ravne. Hun er en stor, stor historiefortæller. Og så er det Laura D. Christensen. Hun arbejder også inden for selvstyrets vægge. Uddannet her på Universitetet i København, 3 små børn, gift, kommer fra Bagnyt-området. Ja, du mener dig i det her rum, der er to skærme, der har vi ligesom lavet et kvarteret udvalg af dokumentation af Jesses tidligere performances omkring nogle udvalgte emner. Så det ene er det der spæk-emne, hvor vi ligesom har valgt en serie billeder ud, de kører over på den der skærm, forskellige performances gennem tiden, hvor hun har arbejdet med spæk eller osok. Og noget af det, jeg synes er interessant ved ligesom at følge de der performances over tid, det er, at man kan se, hvordan den der valorisering også er skiftet, og hvordan fortolkningen er skiftet. Og her er vi ved den første performance fra 2005, som jeg lige omtalte tidligere, hvor hun ligesom starter med at gå ind med sådan en gravid spækmave, der er en faktapose i hånden, og være sådan lidt underklasse. Her er vi så i Valby i 2010, som var den, hvor du også installerede spæk på nogle hylder, men hvor det der med at tage ølkassen på hovedet, det også refererer til en kliché omkring grønlændere, og hvor du så samtidig også optræder med traktkjolen og gør noget stik modsat. Og så, når vi kommer længere op i tid, så bliver det her bliver det sådan en lidt mere troende tilgang i spæk, hvor du ligesom udfordrer dit publikum på alle mulige forskellige måder. Og den sidste, som kommer til at køre sidste, den hedder Sabak Tik Sushi og er fra 2015. Og der iscenesætter du spæk som det der, sådan, den der forførende handelsvare og bruger sushi-posen og overklasse-posen. Så der er sådan en ring, der slutter fra det der
Fakta-klientellet og Tesushi-klientellet også i Begæret efter Grønland, altså, som du jo også spiller på i den her sammenhæng. Men som man jo også tydeligt kan mærke, når man ser den her dokumentation, så er Jesses performances jo også altså, dybt kropsligt involverende. De involverer publikum, de konfronterer publikum, de stiller både den smukke og den grimme side af kroppen ud og går sådan ligesom i flæsket på os. Og det gælder ligesom performances på begge sider her. På den anden side der kører vi især en serie igennem med temaet Kimikdok, som betyder fjeldgænger. Og som jeg så tidligere har skrevet en tekst omkring, også omkring fjeldgængeren, og den der, der er en myte, der kører omkring fjeldgængeren, som den forlader samfundet, eller bliver udstødt af samfundet, og bevæger sig et andet sted hen, og så på den måde bliver fremmed fra det samfund, man kommer fra. Og det er jo på en myte, som Jesse Klemann har taget med ind i sin fortolkning af den grønlandske identitet, som dem, der både rejser ud og dermed bliver fremmede fra det, de kommer fra, eller kommer tilbage, og så der bliver fremmede igen. Og igen kører det med forskellige temaer. Her er det, kan man sige, hvor man nærmest bor som hjemløs i kassen og pakker sig ud af den. Så, og afhængig af de kontekster, den så er blevet opført i, så antager den også forskellige former. Og et af de billeder, som jeg synes er så stærkt i en af de her performances, er det der med at have en stiletstøvle på den ene fod og en kamik på den anden fod, og faktisk forsøge at balancere i den der dobbelte identitet. Men det er jo et emne, du har gennemspillet på rigtig mange forskellige måder, og som vi dokumenterer gennem en serie performances på den her skærm. Og derudover har vi så valgt også at dokumentere den performance, der hedder Homage til Jord fra Scoresby Sund, som ligesom er den der homage til Pia Arkes performance. Den har vi bare ikke nået at få med i kataloget, for det var faktisk ret sent, at det sidste værk til udstilling udviklede sig med kamikkerne dernede. Så der havde vi faktisk slet ikke den kontekst med, da vi begyndte at trykke tryksagen. Så de her, det er primært for at dokumentere og vise noget af baggrunden og tyngden og perspektiverne i Jesse Klemanns performances, både i forhold til de videoperformances, vi har, men jo også i forhold til den live performance, som vi kommer til at vise herude, og i øvrigt også Orsok-performancen, som jeg også kommer til at blive vist på et tidspunkt i løbet af udstillingsperioden. Orsok-performancen købte vi nemlig også til museet i forbindelse med den der erhvervelsesrunde, og vi har ikke fået vist den her endnu, så nu tænker vi, nu er det gode tidspunkt at gøre det på. Så er der det her værk, som jo også er et nyt værk, at man må godt tage i. Tag det med hjem. Det er en gør-selv performance. Personligt synes jeg, at det er sådan ret subtilt, det der med at tvinge andre til at performe en ting eller en idé. Altså ved simpelthen at lægge op til med sådan lidt bydeform, klip, fold og lim og gøre noget. Jeg synes også, at den har sådan lidt sjov ondskab, den her, eller sådan lidt sjov vrede, den her lille ting, fordi det er jo sådan en, det er et skibskikspakke, foldet ud i flat format, sådan en rigtig kolonivare. Og der er altså jo det med kolonivarerne, at kongelig grønlandske handel stod jo for alt samhandel med Grønland op til 1953. Hvor de ikke længere havde det der monopol. Og det betød jo, at kongelig grønlandsk handel bestemte, hvad man måtte sælge til Grønland, og hvad det skulle koste. De bestemte også, hvad Grønland måtte sælge, og hvad det skulle koste. Så det var jo sådan lidt et godt greb. Ikke desto mindre er der mange, der sådan længes lidt efter, og især skibskiksen er jo blevet sådan en del nærmest af. Altså, der er jo ikke det grønlandske kulturhus, hvor man ikke kan købe skibskiks i dag. Det er ligesom blevet en del af grønlandsk identitet i dag. Og især det her sådan lidt lækre 50'er design, der minder lidt om Lucky Strike, har sådan en særlig appel, så det er også noget, man er begyndt at genproducere gamle cornflakes-dåser, laver man også sådan nogle skibskiks-dåser i dag til. Og det er der også noget bittersødt i. Så derfor har det her værk, som er til minde om den gode koloni, som vi jo selv plejer at kalde os de gode kolonisatorer, i Danmark, men så lige med sådan en lille, et dejligt minde om den gode koloni, en lille bittersød kommentar. Så kan man sige, at det værk peger jo ligesom på en måde tilbage til den gamle kolonisering og den gamle kolonitid, og så har vi så valgt at indlåne et enkelt værk, som i dag befinder sig på Grønlands Nationalmuseum, eller ikke et værk, men tre værker, er det faktisk Don't Touch Me, hedder den ene del, der er den der vaggen af dentata trusse med tænder sydpå.
den anden del, hofteholderen, og det er altså hofteholderen med de der holdere til strømperne er klippet af, hedder With Consent, Without Consent, og den er sådan meget fint knappet på begge sider med sådan en perlemorsknap, der knapper de her tandperler. Og så den sidste, Ole Amonetta, med en lille hilsen til Philip Lauritsen, dansk journalist, som var på Grønland i 70'erne og skrev en bog med samme tip, og som var kæreste, og der gik med Kirsten Justesen på et tidspunkt. Ja. Det var et værk, som du lavede. Ja, det var jo sådan famøst købstilbud, som den amerikanske præsident Donald Trump kom med over for Mette Frederiksen. Og jeg stod i gang og var i gang med at sy nogle smykker og sådan forskellige ting, og så tænkte jeg, nej da, det skal da lige kommenteres på. Og jeg havde sådan nogle hvidvalgstænder, som jeg ikke vidste, hvad jeg skulle gøre. Så lige pludselig så sad den der, så jeg laver sådan et undertøjsværk, og så siger jeg, don't touch me. Altså, den der følelse af, at for det første er han en stor hvid mand, som har en mærkelig historie med kvinder. Og plus, at det er jo ikke første gang, at USA og Grønland har talt om, ja, hvor skal Grønland tilhøre? Kan det nu være rigtigt? Og sådan, ja, I kan låne, I kan passe på Danmark for os, eller I kan passe Grønland for os. Sådan har det vist nok været. Ja. Så jeg tænkte bare, det er lidt sjovt at snakke om det med tøjet ud fra et kvindesymbol. Og så siger man jo altid på dansk, at stille sit beskidte undertøj til skueagtigt. Ja. Så tænkte jeg, jeg ved ikke, jeg synes bare, det er sjovt. Og så også, at amuletterne betyder noget rigtig, rigtig meget for at snakke med ånderne og for beskyttelse og for at ære kredsløbet, valerne og sælerne. Og sådan. Det har altid haft en stor betydning, at man tog det tæt på kroppen, og det blev skjult. Hvorimod i dag, så skal det ligesom vises, og det skal ligesom, ja, være sådan en helt smykkeindustri på det, ikke? Så jeg synes bare, at jeg kunne godt tænke mig at lege med de der konnotationer og lave det som et værk. Ja. Og så kan vi gå på den anden side til det sidste værk, som er det første, eller det andet. Ja, altså dengang jeg begyndte at arbejde med det, der hedder performancekunst. Jeg vidste ingenting der i begyndelsen af 80'erne, men jeg vidste, at kunst, det var det, jeg skulle, og det var ligesom et ukendt territorie. Og når jeg rejste rundt i verden, så jeg jo alle mulige inspirerende ting, og så tænkte jeg, jeg har det her digt, og jeg har været til en konference, og jeg er gået og tænkt meget over, hvad skal jeg med mig selv og lille mig, og kan du være derude, eller skal du ikke, og kan du ikke bare opføre dig ordentligt-agtigt? Så sagde jeg, nej, jeg vil lave det der. Så spurgte jeg min lillebror, han rendte altid rundt med en kamera, og den gør det der med de der små videokameraer, alt muligt. Jeg var ret ung, og sådan. Og jeg, i 88, der har jeg nok været et par 30 eller sådan noget, ikke? Ja, lige knap 30. Lige knap 30. Og jeg havde sådan klippet håret sådan der, det var sådan noget. Og langt hår, og farvede mit hår sort, og var sådan rigtig, gik kun i sort tøj, og sådan, Og jeg mødte Dan Turell, og jeg var sådan, sådan der. Så sagde jeg, okay, jeg skriver det her digt, og jeg vil have det. Så jeg spurgte ham, og så lavede vi det hjemme hos mig. Og så gik jeg ned til tv-stationen, en af mine venner arbejdede der, og så sagde jeg, kan vi ikke lige klippe det her sammen, og vi skal også have noget lyd på, og så hen til pladestudiet, hos Summer Records, hos Eivind. Det var bare sådan, ja, vi gør det her. Nå, var det det? Nå, okay, ja. Så det blev faktisk, jeg vidste ikke, at det var det første videokunst, der blev lavet i Grønland, men det var i 1988. Men jeg vil sige, altså faktisk jo også noget af det tidligste videokunst i rigsfællesskabet, som sådan. Altså det er jo et af de stærke, tidlige videoværker, altså
når man kigger på vores samling, har vi ikke særlig meget dansk videokunst i det hele taget for den her periode. Så man siger, i det hele taget har det været et meget tidligt stykke videokunst. Og det er spændende også, hvordan du arbejder med rigtig mange teknikker og forvrængninger og spiller op mod kameraet. Og, altså, det er et ret stærkt videoperformance, synes jeg. Så det er det, digtet handler om, hvem er jeg? Ja, hvem er jeg, og hvem er jeg? Ja. Sådan agtigt, fordi det handler om, at der altid er nogen, der fortæller dig, hvem du er. Og så prøver jeg ligesom at gå ind og nærme mig det i selve digtet. Og det er det, der kommer til at blive sådan helt, det runger sådan rigtig meget og bliver forvrænget i. Ja. Det var det, der hedder en på opleveren. Det var ikke lige, hvad man havde set komme, når man tænker på Statens Museum for Kunst. De fine gamle værker og barokudstillinger osv. Men det er jo det, der gør det så fantastisk, at lokalerne er så store, at selvfølgelig er der også plads til noget nutidskunst og noget performance art. Jeg blev sådan, som jeg også siger, blæst væk derinde. Det er helt fantastisk at opleve den energi og de udtryksformer, hun bruger. Jessica, så det er i hvert fald et varm anbefaling herfra om at tage en tur over og kigge. Og så er der så som sagt nogle live performance undervejs. Og de står beskrevet her på skærmen for Thea. Og noget af det er måske overstået, noget har været der, men hvis der er stadig mulighed for os, så synes jeg, I skal gå en tur herind og se dem. Og det kan godt være, at man skal sådan lige justere ind, når man kommer ind ad døren, fordi det er helt anderledes, end hvad ellers huset har af klassiske værker. Men når så det er sket, man sådan er afklimatiseret, så er det forrygende og fantastisk. Og absolut et besøg værd. Så det er givet videre til jer derude. Tag over og se, hvad det er, der sker på Statens Museum for Kunst. Og jeg glemte lige at sige også, der er også noget helt andet herovre der om fredagen. Og det kan jeg lige se nogle billeder fra her. Er det ikke rigtigt? Det er jo også bare forrygende, at huset kan blive brugt på samme måder. Og der er langt over 3.000 mennesker, der kommer og hygger og hænger ud og får en lille glas vin eller en øl. Og så sidder på trappen og hører forskellige, om det er digter, om det er kunst, om det er musik. DJ's, der er det hele. Så det er også en rigtig fin ting at gøre, og der er jo gratis adgang, så hvis man er inde i byen og måske tænker, hvad skal vi lave nu? Nu er klokken ved at være 4-5 stykker, så tag en tur herned, og så lige gå ind, og så have mulighed for at se alle værkerne, alle de forskellige afdelinger, de har, og også Jessica, som vi lige har snakket om, og så kan I så sidde bagefter på trappen og høre noget nyt moderne kunst. Eller opera, eller noget andet. Man ved aldrig. Gå ind og læs på hjemmesiden, og så find ud af, hvad der lige passer jer. Og så er det en meget, meget fin måde at opleve det dejlige museum på. Og måske gøre det generationer imellem. Så kan man diskutere, hvad værker man godt kan lide, hvad man ikke kan lide. Det er jo vores allesammens samlede værker, der er derinde. Så de skal nydes, skal de. Så god tur.